Få det fedeste setup med din helt egen Versinger musemåtte med lys rundt i kanten. Køb den inde på Versinger.com i dag. Velkommen til Versinger og Tordenskjolds video. Jeg er Versinger, og ham der med det blå hår, det er Tordenskjold. Halløj. Torden, prøv lige at se ham, der sidder her. Er det en, du kender? Jeg kender ham. Jo. Jeg kender ham ikke personligt, men jeg ved godt, hvem det er. Han har et lidt mærkeligt hoved, vil jeg bare lige sige. Det vender på hovedet. Torden, jeg har fået en rigtig, rigtig god idé. Udover at vi naturligvis er mega lille og alt muligt, så har jeg fået den mega gode idé, at vi skal hoppe ind i en fremmed taxa. Kom, fremmed taxa. Kom med. Vi tager en taxa, Torben. Vi sidder på bagsædet, man. Vi tager en fremmed taxa, og vi sidder faktisk helt om bag. Altså decideret bagsædet. Det er faktisk en rigtig stor taxa, åbenbart. Hvem skal køre taxaen? Og taxichaufføren, Torben. Og vi bare sætter os ind i en taxa, der ikke er nogen mennesker, der kører i, eller noget som helst. Ja, det går bare til at køre lige ud. Hvad? En selvkørende taxa? Jo. Goddag, gutter, mand. Jeg er så glad for, at I kunne komme her til bedstemors hus. Det er en fornøjelse at møde jer alle sammen. Vi er lige blevet færdige med at gøre alting klar til min fødselsdagsfest. Vær sød og kom ind for at følge jer hjemme. Og det var bedstemor. Nej, det er ikke vores, Torden. Det er Jerrys bedstemor. Det kunne da godt være vores bedstemor. Torden, jeg tager en selfie med bedstemor. Okay, jeg ved ikke, om jeg fik... Jeg ved ikke lige, hvad jeg tog et billede. What? Hvad er det for en kat, han har? Torden, det der foran katten. Prøv at komme foran katten. Jeg skal lige have billede. Jeg er ude på katten. Sådan der. Så fik vi lige en selfie med katten der. I er velkommen til at gå rundt og kigge lidt rundt omkring. Okay. Jo, mange tak, jeg skal komme på. Der er kæmpe fest, Torden. Der er en kæmpe stor pinky box, man. Åh, gud, ja. Hey, gutter, prøv at se, hvad jeg har fundet. Det er min. Hvad er det? Men det er min. Ja, det er sikker på. Det er en skattekist. Det er jeg ikke sikker. Måske er det en gave. Hvis der er penge i, så er det min. Hvis det er en gave, hvorfor den så låst i stedet for pakket ind? Vi er nødt til at være stille, før de hører os. Du bliver ved med at snakke i munden på de andre. Er alting okay? Super god fest. Okay. Bedstemor, hun er lige i gang med at lave nogle af hendes berømte burger og hjemmelavede kager. Åh, det lyder lækkert. Det lyder faktisk relativt lækkert. Det lyder lækkert, men lad os gå ind og spise dem. Vi går ud og spiser. Skal vi have en selfie med bedstemor? Kom. Er det her? Torden, hvad spiser vi? Cookie eller burger? Jeg tager begge dele. Jeg spiser begge dele. Jeg kan spise det hele. Det er tydeligt, at jeg spiser det hele. Kan jeg ikke spise begge dele? Du kan kun spise en af dem. Ej, jeg spiser burger. Du spiser cookie. Okay. Ja, det kan jeg da love dig for, men. De smager rigtig godt, de her. Åh, jeg er så glad for, at I godt kunne lide burgerne. Jeg har det ikke så godt. Ej, Torden. Nej, dog. Er du allergisk over for et eller andet, lille skat? Ja, det tror jeg. Jeg er allergisk til peanut. Nej. Okay, jeg har noget allergi. Jeg er ikke så godt. Chokoladeknapper. Har du taget noget i tilfælde af du har spist den nogen? Ja, det er en task. Jeg ved bare ikke lige, hvor tasken er. Okay, hurtigt, lad os finde tasken. Torden, hvor har du lagt tasken? Hvor har du lagt tasken, Torden? Jeg ved ikke, hvor har jeg lagt tasken, men. Stop med at sidde i sofaen, Torden, og så find tasken. Nej, bare glem tasken. Tasken! Torden? Find tasken, jeg dør, man. Jeg tager et billede af din dokumentation. Jeg dokumenterer det, Torden. Kom her, jeg dokumenterer. Hvordan ser det ud, Torden? Jeg skal se. Jeg overlever ikke. Lad mig lige se, hvordan du ser ud. Jeg overlever ikke. Torden, hvordan ser din taske ud? Er den rød her? Er den rød taske? Er det rød? Er det den her røde taske, som jeg fandt herovre? Det tror jeg. Tak for at finde den. Nå, okay. Du vil ikke, jeg vil vise hvorfor dig, Torden. Hvorfor har du taget en rød taske med, man? Jamen, den var jo ude i køkkenet, og det var intet problem, Torden. Det var så velbekomme. Du er allergisk over for alting, uanset hvor vi tager hen, Torden. Er det det? Ja. Det kan godt være. Bedstemor, vi skal nok hjælpe dig med at rydde op. Jeg skal på toilettet, Torden. Du kan bare, I går bare i gang. Jeg skal bare på toilettet her. Det her er ikke toilet. Det er vaskerummet. Jeg skal i hvert fald ikke til at vaske noget. Man. Der er noget låst her, Torden. Hvordan låser vi op her? Er nogen, der gider på den kat til at sige det? Vi skal rydde det hele op. Nej, det mener du ikke, man. Jeg tager festbilleder af folk, der rydder op. Bare for at dokumentere det. Sådan der, mand. Torden, jeg tager et billede af, så vi har noget bevis på, at du har ryddet noget op nogensinde. Du er super mærkelig, er du, mand. Ej, hvor I gode, mand. I bare så super godt arbejde. Nå, men skal vi ikke se noget tv, mens vi venter på bedstemor? Er det, hvad vi kan finde på, mens vi er til fest, eller hvad? Det kan vi det, mand. Vi skal se, det ved jeg ikke, Bamse og Kylling. I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there. Hvad laver den der kat, baby? Right? Aquarium Story, Torden. Den har vi faktisk også spillet for ret lang tid siden. Ja, faktisk. Men det der, det var ikke Bamse og Kylling, men. Nej. Det var i hvert fald ikke Bamse og Kylling. Og det begynder at blive ret sent. Måske skulle vi gå i seng. Ja, det kan vi godt, hvis det er det, I gerne vil. Ja, det skal jeg faktisk ret. Jeg er altså overhovedet ikke træt. Men den der kat, jeg kan ikke rejse mig. Kunne vi det mindste vente på Jerrys bedstemor, hun er kommet hjem igen? Og hun skal bare gerne komme hjem lige om lidt. Jeg tror ikke, det bliver noget problem. Okay, katten er møgsur, men den er altså gået i seng. Hallo, vent på mig, mand. Jeg skal også. Jeg sover herinde. Det kan jeg godt. Hold da op, var der mange senge. Hvorfor er der så mange senge? Altså, jeg ved godt, vi er på besøg og sådan noget, men hvorfor er der så mange senge? Elfer, den her senge. Jeg skal lige score med basketbolden her. Nu skal du bare... Du skal sove jo. Du skal bare se. Okay. He shoots! Ej, du stod i vejen, Torben. Jeg stod der i hvert fald ikke i vejen. Du stod så meget i vejen. He shoots. I blocks. Er bedstemor nogensinde kommet hjem? Jeg er ikke sikker på, at vi er...
mening med, at vi kan lege så meget her, hvis det var, vi kunne høre hende. Det er okay. Hun skal nok klare det. Hun har sådan en alarm, der er sat til, sådan, så vi ved, hvis det er belaget. Okay, det gør mig meget mere sikker. Ja, okay. Godnat, gutter. Okay, godnat, Jerry. Nej. Husk, sluk din lampe. Jeg ved ikke. Kan vi gå i seng? Altså, kan vi det godt, står med? Lidt bare. Har du givet ud af mine ting? Tøj. Oh, Jesus Christ. Derfor, jeg var oven i en anden persons seng. Hvad var det? Der var noget, der gik i stykker. Der var noget... Der var det igen! Vågn op, alle sammen! Det hørte jeg godt. Er I alle sammen okay? Der var sådan en høj lyd. Jeg tror, det var nede under. Måske skal vi tjekke det ud? Ja, måske har hun brug for hjælp. Jeg ved ikke, måske har hun faldet og brug for hjælp med en rollator eller sådan noget. I kan gå ned og hjælpe bedstemor, så samler jeg lige den her basketball op. Hvem siger, det er bedstemor? Nå, der er katten. Ej, hvor den nuttet. Hey, vent, jeg har basketballen med. Gutter, jeg tror, bedstemor, hun går i søvne. Hvad mener du? Prøv at se, hun kommer ned ad trapperne. Hvad? Der er hun. Hvorfor hun tager Du må ikke vække folk, der går i søvnetunnel. Hold jer væk fra hende. Ja, hun bliver stegt tosset tunnel. Nej. Nej, hvorfor jeg? Hun er efter mig, tunnel. Jeg tager bolden. Vent lidt, bedstemor er ikke efter mig længere. Okay, ingen alarm. Nej, bedstemor. Hvad gør du? Bedstemor, hun tæver mig. Hans bedstemor tæver mig. Der er ikke hverken bedsteforældre eller forældre må tæve mig. Må ikke slå børn, bedstemor. Gem ham op på køkkenbordet. Tunnel, du må ikke gå op på køkkenbordet. Kom ned. Tunnel, vi skal skaffe beviser til politiet. Vi skal skaffe beviser, at hun tæver dig. Tunnel, gå lige ned, så hun kan lige slå dig en gang, så vi har bevis. No. Så går bare ikke gå for langt væk til hunden, fordi det går bare. Nej. Hvad skete der lige der? Ja, det ved jeg da ikke. Bedstemor begynder at tæve sig, men altså, jeg hunden han tisser næsten i bukken. Måske gik hun tilbage til sit værelse. Ja, hvilket værelse er det? Vi skal følge efter Jerry. Han ved, hvor vi skal hen. Han skal ind til bedstemor. Var det bedstemor som ung der? Vi skal stable ting foran døren, så hun ikke kan komme ind. Det gør. Og jeg har fundet brædderne. De er herinde. Gå. Jeg tog nogen ud i køkkenet. Jeg bare lige. Blokere det foran hendes dør, så kom ud. Er det foran hendes dør? Det tror jeg. Var det ikke foran vores? Ja, det er det. Jamen, de troede jeg nemlig også, men nej, det er foran hendes dør. Okay. Lad os lige tænde lyset, så vi kan se noget. Ja, 100p. Bedstemor slipper aldrig ud derfra. Men nu, hvis hun har brug for tis om natten eller så noget? Så må hun tisse i sin natpotte, ja, det må. Jeg har ikke en natpotte. Jeg ved ikke, om du har. De er bare så huske. Det var ikke meningen, at skulle blive bange og komme for træet. Ja, okay. Måske kan vi finde en vej ud og fra eller sådan noget. Hvordan? Måske så kan vi gå ud af hoveddøren? Ja, det var faktisk ikke. Det tænkte jeg ikke engang på, men det lyder altså en god idé. Tænkte du ikke på det, Torten? Det var det første, jeg tænkte på. Jeg havde ikke tænkt på. Det er et klassisk Torten, ikke at tænke. Hvad snakker? Hvorfor ikke? Hvorfor skal vi gå ud af hoveddøren? Fordi bedstemor, hun sætter alarmen til hver nat. Kan du bare gå ud alligevel? Og så må alarmen lyde. Og selvom vi havde koden, så vil hun ikke fortælle koden til nogen. Hvad med den der sorte boks? Hvilken sort boks? Hvad hvis vi skal finde nøglen, der åbner den og se, hvad der er inde i? Er det ikke ligegyldigt? Måske der er en anden nøgle et eller andet sted. Ned til kælderen. Ja. Det er god idé, Torten. Det er den bedste idé, du har fået i dag. Ja, nu skal vi bare finde, Torten. Er der nogle nøgler herinde? Okay, det eneste, vi skal gøre nu, det er at finde nøglen. Okay, hvor kan nøglen være? Hvad? Lav nu det. Hør de det der, mand? Ej, bedstemor hoppede ud af vinduet, er hun ikke? Jeg tror, det var bedstemor. Hun er vågnet igen. Vi skal ud og kigge, Torten, om hun har hoppet ud af vinduet, eller hvad hun er. Hun har brug for hjælp eller andet. Nej, gutter, hvad gør vi? Torten, hun har brug for hjælp. Hun har tisset natpotten. Hun tabte natpotten, Torten. Det der clear, vi hørte, det var, hun tabte natpotten. En fuld natpotte. Men Torten, jeg tror, vi bliver henne, gør vi ikke? Er det ikke mere sikkert at blive henne? Det tror jeg vel, det er. Det var så lidt... Hvis hun har tabt natpotten, ikke? Okay, jeg åbner bare lige døren, men jeg kommer til at fortryde det her. Nej, Jerry, stop! Du skal ikke gøre det! Det er dum idé! Nej, Jerry, don't do it. Don't do it. Okay, vi går lige. Jeg er klar med at tage billedet. Vær forsigtig, Jerry. Jeg fjerner alle plankerne, mand. Hej, bedstemor. Hun ser ikke så glad ud. Tag billedet ind. Jerry! Det var hyggeligt at kende dig, Jerry. God fødselsdag. Hej, hej. Skal vi prøve at åbne hoveddøren, eller skal vi åbne den der dør deroppe ved bedstemor? Vi er nødt til at se, om Jerry er okay. Ej, lad os bare smut, gutter. Come on. Vi kan da ikke bare smut, man. Ej, vi tager bare hjem, Torten. Det kan vi da ikke sluk bare. Sluk alarmen. Nej, du er ikke bare. Kom jeg tager her. Alarm. Det der vej. Kom her. Du er ikke bare. Kom, gutter. Rummet, det er tomt. Hvad? Jeg snakker lige om. Hvordan er det muligt? Og hvordan kan jeg? Det er tomt. What? Det er helt tomt. Det er ikke tomt. Så meget mere, vel? Men det her, det er forfærdeligt. Det er ikke så godt. Bedstemor væk. Prøv, det har jeg ikke sagt ja til, mand. Jeg vil bare ud herfra. Har nøgle her, Torten. Tag nøglen. Vi er nødt til at skynde os. Vi ved stadig ikke, hvad der foregår. Har lige overvejet de her kæder, der hænger nede for loftet? Jeg vil sige, det er lidt mærkeligt at have kæder hængende nede for loftet. Ja, har du taget nøglen? Der er nogle af de andre to nøgle. Og de har åbnet den allerede. Jeg vidste det. En nøgle. Nøglen åbnede kisten, hvor der lå en nøgle nede i. Er det mod nøglen til
Kælderen, Torten. Uh-oh. Vi skal ikke ned i kælderen. Lad os komme ned. Hvorfor ikke bare have... Vi skal ned i kælderen. Sådan, Torten. Jeg har åbnet op ned til kælderen. Det ser jo uhyggeligt ud. Det ser mega creepy ud, jo. Har lidt spindelvæv. Hvis jeg sparker dig ned ad trappen, ikke? Hvor stor er en edderkop, der laver sådan en spindelvæv? Alt for stor, tror jeg. Alt for stor. Jerry er her. Er du okay, Jerry? Ja, jeg er okay. Alting, det skete bare så hurtigt, så jeg kan ikke engang huske, hvad der var, der skete. Okay, men i hvert fald, vi er glade for, at du er okay, mand. Har du været nogensinde været hernede i kælderen før? Nej, bedstemor låser som regel døren, og så hvordan lykkes det overhovedet at åbne den? Vi fandt nøglen op i bedstemors værelse, og så til den der kiste der, som havde et rum ned til kælderen. Det var sådan lidt mærkeligt at have en nøgle til en nøgle. Er bedstemor stadig i nærheden? Hun var ikke oppe på sit værelse, så vi har ikke set hende. Så skal vi ikke bare smutte ud herfra, før hun finder os, Jerry? Nej, jeg ved ikke, om det er så god en idé længere. Hvad? Det var det. Hvad mener du? Ja, du så, hvad det var, hun gjorde indtil videre. Hvorfor har du lyst til at blive her? Nå, men altså, vi har allerede gjort hende sur, og jeg har ikke lyst til at gå derop. Det var min skyld, hun angreb os. Det var fordi, hun gik i søvne, og så hjalp jeg med de der planker der, og så låste hendes dør. Og jeg ved ikke, jeg har bare ikke lyst til, at der skal ske noget andet mere lige nu. Jeg tror bare ikke, det er så god en idé, at vi smutter ud herfra. Skal vi gå eller blive? Vi går eller blive, Torten? Altså, jeg ved ikke. Jeg har ikke stemt noget. Øj, Torten, der er en grøn nøgle her, vi kan bruge herinde. Jeg har ikke stemt noget. Jeg har ikke fundet nogen grøn nøgle. Lad os blive. Okay, lad os stemme for at blive. Vi bliver. Jamen, jeg er bange. Selvfølgelig er du bange, Marie, mand. Du er altid bange. Hallo, gutter. Jeg lovede, der ikke vil ske noget dårligt. Så hun sover garanteret sig. Så vi kan bare lige smutte op i sengen, ikke også? Okay, så lad os da gå tilbage. Så kom, Jerry. Ja. Kan du ikke gå først? Eller hvad? Jeg har det ikke så godt med det her, vil jeg lige sige. Ej, jeg har også en dårlig fornemmelse med det. Jeg troede lige, vi ikke kunne... Wait a minute. Okay, det er faktisk lidt mere klamt, end jeg forventede første omgang. De der øjne der stikker ud af væggen. Ej, det klør lige frem i mine øjne nu. Jeg tager billedet. Åh, Jesus Christ! Jeg kan komme væk, Torten. Jeg kan komme væk. Nej, det var en plan, Jerry, hele tiden. Nej. Tak, Jerry. Jeg vidste, at jeg kunne regne med dig. Det faldt for min fælde, og nu er det tid til ritualet. Ritualet? Hvad er det, der foregår? Jerry, hvad har du gjort? Det der ansigt, han har der. Der er ikke nogen, der ser sådan det ud. Jerry, kan I ikke høre jer? Jeg har puttet ham under en forbandelse. Jeg kontrollerer alt, hvad det er, han siger. I kan ikke undslippe sig nemt. Jeg vidste, det her var en dårlig idé. Hvad gør vi nu? Vi slår på gamle damer, Torne, hvad vi gør. Du skal ikke slå på gamle damer. Måske kan vi prøve at flygte. Held og lykke, alting der er låst af og blokeret. Den eneste måde at komme ud er gennem hoveddøren, hvilket der er en hemmelig kode, som kun jeg kender. Hvad hvis vi udfordrer hende? Og til en eller anden udfordring til at få koden. Ja, det kunne vi da godt gøre. Og hun er med på det. Ohoho. Og hvis der er noget, YouTube er god til, så er det challenges. Ah ja, det er lidt sjov, kan man vel godt have mere. Jerry, kan du ikke forklare dem udfordringen? Skal vi ikke vælge udfordringen, Torten? Så havde jeg valgt... Hvorfor er det ikke os, der vælger? Hvad? Hvilken udfordring skulle man have valgt? Det ved jeg ikke. Så vi højst sandsynligt kan gætte allerede nu, så er bedstemor meget, meget glad for nøgler. Vi skal have alle 5 nøgler og putte dem ind i deres, på deres plads. Og så vil et stykke papir med koden komme frem, gemt et eller andet sted ind i det her rum. De der øjne bevæger sig, det er faktisk lidt uhyggeligt. Og når I har fundet papiret, så kan I trykke på knappen til koden. Hey, jeg har fundet en grøn nøgle, Torten. Har du allerede fundet en nøgle? Jeg har fundet en gul nøgle. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan tage den grønne nøgle. Grøn nøgle. Jeg mangler kun at finde én nøgle. Nå, sådan der fandt vi alle nøglen. Det må være et godt team, vi har. Der er i hvert fald et stykke papir her med koden. Den fandt jeg lige. Ja, det ved jeg så ikke lige nu. Oh my god, vi kan faktisk slippe ud herfra. Ja, rolig nu, Reman. Rolig nu. Ja, I klarer den vel, så kan I få lov til at gå. Torne, jeg har en dårlig fornemmelse. Nej, put nu koden i, så vi ikke kommer ud herfra. Torne, prøv. Ja. Hvor er du henne? Ja, sådan der. Der putter jeg koden i. Så stikker vi af. Ud. Vi går lige på lige linje ud. Okay, hej. Sådan der. Hvor er vi? Jeg har ingen idé. Okay, har vi lyst til at være herude, Torten? Hvad gør vi nu så? Jeg ved det ikke, Torten. Jeg har ingen idé om, hvad vi gør. Everything shaking, Torten, og jeg har ikke lyst til mit shake. Det er en kæmpe edderkop, jeg kan allerede mærke det. Hvad var det? Ja, du har faktisk lidt ret. Jeg kæmpe tror, stor edderkop. Jeg går med de andre herop og bestiger det her. Hallo, jeg kan ikke komme derop med en. Hvorfor ikke? I kan ikke bare efterlade mig hernede, jo. Sådan, jeg er max højde nu. Åh, nej. Vent. Hallo?
Okay, så det sluttede bare med, at vi var ude i ingenting, hvor vi ikke vidste, hvad vi var der for evigt tid, og vi døde af sult og alt muligt. Ja, præcis, Torten. Og det er derfor, du aldrig nogensinde skal sætte dig ind i en fremmed persons taxa. Fortsæt fra, Torten. Vi skal lige have den gode slutning, så derfor hopper vi lige ind i en taxa igen. Jeg sidder bagi med to piger ved siden af mig, Torten. Torten, den her gang, der går vi. Og der tager vi altså afsted. Ja, vi tager afsted, Torten. Og jeg ved ikke, måske skal vi noget i den her. Kom, Jerry. Vi skal ikke være her længere. Vi sparer den her vej. Nej, du ved ikke, hvad bedstemor hun kan gøre. Siger det bare. Hun er meget magtfuld. Jeg tror, jeg kan høre hende. Okay, lad os bare gå op. Kom nu, lad os bare gå ovenpå til bedstemor. Hun har en overraskelse. Nej, jeg vil ikke komme med jer, gutter. Vil ikke. Jerry, er du okay? Jerry? Han er helt okay over i roen. Jeg tog billeder af ham. Jeg kan ikke kontrollere nogen af de ting, jeg siger. Lad os bare komme ud herfra. Okay, hurtigt, så lad os finde nøglen, som kan åbne den her grønne dør herovre. Haha, held og lykke. Nej, jeg har tænkt mig at hjælpe. Jerry, er du okay? Han er altså bimmer i luden. Du snakker om fire forskellige ting i øjeblikket. Tror du, nøglen er grøn? Ja, vi skal finde en grøn nøgle. Torten fandt en grøn nøgle. Sådan. Reman, gå op til bedstemor. Jerry, kom med os. Torten, har du låst op? Men jeg ved, at man kan gå op nu. Torten. Døren til bedstemor er lukket. Ja. Torten, vi skal klare den her oppe. Det er den sværeste oppe, der nogensinde er lavet. Det er kun pros, der kan klare den her. Måske Torten. Jeg kan 100% klare den. Okay, lad os bare lukke vores øjne, så kan det være, at det måske forsvinder. Ja, der skete en dybt, Torten. Det virkede ikke. Det er dårlig idé. Nej, det har stadig. Ja, så det er nok ikke en hallucination. Det er bedstemor har en oppe nede i kælderen, hun bruger til at træne til at blive oppe i mester. Bedstemors træning. Så du tror, du kunne stikke af, hva? Jerry, hvordan kan du forråde mig på den her måde? Jeg troede, det var bedre end det. Okay, held og lykke med at komme forbi det her område. Bare rolig, gutter. Vi kan godt klare det. Jeg er oppe i mesteren. I kan bare prøve top tip, Torten. Tag det alt den tid, du har brug for. Okay? Top tip. Sagde du lige top tip? Top tip. Der er der ingen, der siger top tip. Top pro tip. Jerry, han klarer den bare. Jeg bliver lige bagerste mand. Det er ikke, fordi jeg ikke tør. Det er bare for lige at holde øje med, altså en som den sidste, som Reman klarer den for eksempel. Hallo, var du ikke god til den oppe? Jeg skulle da, hvis Reman lige hang fast eller havde brug for hjælp, så kunne jeg lige hjælpe ham op, Torten. Det er derfor, ikke også? Vi kommer ud og fra nu. Ikke smart, bror. Reman er gået op, måske skulle vi også kravle op. Jeg skal op. Torten, bare kom op. Jeg vil ikke komme op. Jeg bare kravle, Torten. Bare kom, Torten. Sådan, du blev lige hjulpet af Jerry. Ej, frihed, det må jeg nok sige. Kæmpe frihed. Lad os lige tage med en fremmed taxa eller sådan noget. Det er en god idé. Gutter, jeg føler mig lidt syg. Hvad er der galt? Er du også allergisk overfor peanuts? Har du også noget allergi ligesom Torten? Hold dig væk fra ham, Torten. Det er som om min krop den bliver sværere og sværere. Hvad nu hvis det var, at bedstemoren gjorde sådan, at jo længere væk fra huset han går, desto sværere bliver han. Jeg føler det ikke helt. Jeg føler mig sådan lidt syg, og min fødder føles meget svage. Måske skulle I bare smutte uden mig. Det tror jeg er bedst. Og jeg vil bare sænke jer. Nej, vi skal holde sammen alle sammen. Du er nødt til at være stærk. Og du er nødt til at kæmpe imod hende. Hendes kræfter, ikke også? Bedstemors kræfter. Torten lover, Torten slås for dig. Okay, du har ret, Torten. Så lad os gå. Hende der bedstemors kræfter, ikke også? De er simpelthen alt for stærke. Du er nødt til at slå imod. Vi skal over på den anden side af... Nå, vent, der er en... Der er simpelthen en labyrint her, Torten. Der er en bil! På! Jerry blev kørt over. Du blev næsten også kørt over, hvis det ikke var, fordi Jerry han åbenbart er solid. Okay, hej, Torten. Jeg går den her vej. Vi ses, Torten. Farvel. Men nu skal vi finde en anden side, Reman ikke gør. Eller om hvad? Det der, man. Okay, det var nå, det lignede bevæget, så jeg gjorde troede, det ikke. Jeg troede, det var en tentakel eller jeg troede også, det var en tentakel eller sådan noget. Jeg skulle lige til at sige, hvad i alverden var det der. Det her er ikke den rigtige vej, Torten. Vi er tilbage ved starten, nu er vi ikke. Hvad er det, pindgud? Oh my god, den værste labyrint nogensinde der. Vent, der er Jerry. Jerry, du er ikke gået med os, vel? Hvorfor? Okay, det er ret creepy, han lige kommer med os. Det var jeg nok sige. Skal vi følge efter ham, eller? Jeg ved ikke, om vi skal følge efter ham, Torten. Det er creepy, det der, man. Torten, jeg kan altså helt vildt godt lide, at vi er sådan nogle små gutter her. Jeg synes, det er så cute. Hey! 3 dage senere. Torten, jeg har ikke fået noget vand. Det eneste, jeg har drukket af vand, det er duk fra busken. Du har drukket duk fra busken? Eller jeg har ikke rigtig drukket det, jeg bare sådan... Lige sådan... Åh, Reman. Åh, jeg troede lige, at det var døden selv, jeg så. Har Reman fundet vejen ud, måske? Det ved jeg da ikke, hvorfor. Torten, jeg har fundet udgangen. Nej, du har... Hvad? Hvad? Fandt Reman, udgangen. Han snød mig, men. Okay, no, nej. I kan bare blive derinde. Bare blive inde i labyrinten. Det kan godt være, at I lykkes jer at stikke af den her gang. Men, min kære Jerry, hvordan kunne du nogensinde efterlade din bedstemor helt alene? Jeg troede bare, det ville være det bedste for mig. Jeg har ikke altid lyst til at leve sådan. Jeg vil bare have et normalt liv. Ligesom alle de andre børn i skolen. Nå, lille skatter. Det er okay. Du kommer til at vende dig til det. Bare lad ham være, bedstemor.
Lad ham gå. Gør som Torten siger. Prøv at Jerry skal også have lov til at gå i skole og få lektier. Det snyder Jerry ikke på nogen lektier og sådan noget. Bedstemor. Ja, det var nok. At han bare får pandekager hjemme hos dig. Aldrig! Jo, han skal så, man. Torten, skal vi gå tilbage til ham? Eller tilbage til ham? For? Men hvor er han henne? Jeg er træt af bedstemor. Hvorfor jeg svarer mig selv? Okay, læg ikke Torten til. Lad os bare gå. Og hvis han ikke er tilbage i skole i morgen, så er det bare ærgerligt. Der kommer taxaen, Torten. Vil du med? Vil du med ind i en førerløs taxa igen? Det var den gode ending, Torten. Så fik vi begge endings. Hvad kan vi så lære af det, Torten? Aldrig stige ind i fremmede menneskers biler. Ja, så bliver vi bare suget ind i en fremmed taxa. Okay, Torten. Jeg spurgte nu. Tak fordi du så med alle sammen. Hvis du går lige videoen, så like den, og så ses vi igen i næste video. Husk at subscribe. Vi ses. Hej, hej. Hej. Hey, Torten, jeg har fundet dit hus. Du stopper, du.